er der nu, Mosen? Ved du hvad, jeg tænker lige, at jeg bestiller en drink til os. Så er den bare klar, når du kommer. De er altid lidt langsomme om at lave dem her. Men anyway, jeg vil bare lige sige, at jeg er her, og at jeg glæder mig til at se dig. Ses om lidt. Hey, Mussen. Mega fedt. Dejligt. Hold kæft, mega nice med den drink der. Nu skal du høre, jeg er sgu lidt forsinket. Ikke meget. Det er ikke noget særligt. Altså, jeg vil sige, jeg har en fod halvvejs ud døren, faktisk. Men hvis du ligesom bare holder skansen, så lover jeg, at jeg skynder mig alt, hvad jeg overhovedet kan. Altså, jeg er klar om 5, det lover jeg. Se, skatpige. Ja. Ej, men sandheden er jo, at jeg kunne godt gøre det her hurtigere. Ja, det er sig selv en joke, for det kan jeg nok ikke. Men altså... men jeg vil gerne gøre det hurtigere, ikke? Det er fordi, jeg har bare blevet så mega selvbevidst. Jeg bliver sådan helt perfektionistisk, når jeg går ud af døren. Og det kommer især af, at jeg har set lidt med en fyr, som hedder Emil. I ved, sådan en hyggefyr. En af de der typer, hvor man, hvis det har været godt, så bliver man lige hængende bagefter, eller så går man ret hurtigt med det samme igen. Ikke? Sådan en hyggefyr der har jeg ses med. Og vi havde været sammen for noget tid siden, og det har været dejligt. Og så kommer jeg ind i sådan et lidt sårbart øjeblik, og deler lidt af mig selv, og jeg fortæller ham, at jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve en dag at spille lidt skuespil. Fordi det kan jo kombineres med måske lidt stand-up og alt sådan noget, og det kunne være meget sjovt og alle de her ting. Og så kigger han på mig, og så siger han, ej, men Louise, du vil jo faktisk kunne være en helt vildt alsidig skuespiller. Fordi du er sådan set pæn nok til at spille hende den pæne hovedperson, men du er speciel nok til at kunne spille en med Downs. Så kan jeg spille hende den lækre mongol, eller hvad? Altså, han mente det som et fucking kompliment. Det er næsten det værste af det hele. Jeg kigger bare på ham, og sådan, man kan fandme godt høre, du kommer fra Slagelse, kammerat. Jesus, man. Jeg var bare sådan helt i chok, da han sagde det, og jeg vil sige, jeg var nærmest rasende. Jeg kigger bare på ham, og jeg er sådan, hvad for en verden lever du i? Men så sker der jo det, at jeg går lige hen og kigger mig i spejlet en gang, ikke? Og så kan jeg jo nok se, at det er lidt rigtigt. Det ved jeg ikke, om I sådan kan forestille jer. Hvordan det er at indse om sig selv. At man godt lidt kunne spille en med et handicap, det er fandme... Det er hårdt, ikke? Og jeg har også brug for lige at understrege, at altså, der er absolut intet galt i at have Downs. Det har virkelig overhovedet ikke. Det er mere det, at jeg vidste ikke, jeg havde det. Der kom sådan lidt bag på mig, ligesom, ikke? Og det er ikke altid, jeg kan ramme den. Det er det ikke. Men jeg vil gerne prøve. Det er noget med øjnene, og det er noget med kæberne, og det er frygteligt. Jeg ved ikke, hvad det er, men prøv at se. Hvis jeg gør sådan her, ikke? Prøv at se her. Den er der lidt, ikke? Det er fucking irriterende. Og så fordi, så var jeg på en date noget tid efter med en anden fyr, fordi ham Emil, han skulle lige lidt på is, ikke? Og så sidder vi ude på den her date, og det er en fucking god date. Altså, det er en virkelig god date, ikke? Og du ved, der er god stemning, og han siger alle de rigtige ting, og han betaler. Og det er ikke vigtigt, men det er da rart, og... Det er bare en skide god date, altså. Og vi kommer ud fra den her restaurant, og jeg er i så godt humør, ikke? Og så skal vi til at sige farvel, og så stopper han mig helt op, og så siger han, ej Louise, det er bare fordi, der er noget, jeg har tænkt på hele aftenen. Det er fordi, dit ansigt. Det minder mig sådan lidt om... og så stopper jeg ham bare, og så siger jeg, du skal slet ikke sige det. Fordi jeg ved godt, at... jeg ligner en mongol. Og så siger han, nej, slet ikke. Men du minder mig sådan lidt om en dinosaur. Ej, men hvad sker der, altså? Så render man sådan rundt og tror, man er lidt lækker i det, ikke? Og så rækker en skuespiller så bare til Jurassic Park eller Morten og Peter. Det er det, der sker. Hvad fanden?
Jeg synes, det var så strengt. Og også fordi jeg kommer i forvejen til den her date, og jeg er sådan lidt anspændt. Fordi det er man jo, altså når man skal ud på sådan en førstegangsdate, ikke? Man er sådan lidt, hvor er det spændende. Og vi havde begået den fejl, at vi ville ud og spise. Ja, det er en fucking rookie, mand. Det er det altså. Nej, men det du skal gøre, det er jo bare, at du skal sige, vi skal have en kop kaffe, og hvis det så er lort, så er man sådan, det er bare, min mor har fået kræft, jeg er nødt til at... Det er det, du skal gøre. Du skal jo for helvede ikke... Du skal jo ikke gå ud og fucking tage en træretters, fordi du er bare fanget, mand. Du risikerer at sidde halvvejs igennem forretten og være sådan, fuck, du spiser suppe klamt, mand. Jesus. Så jeg var fucking presset, da jeg ankom til den her restaurant, ikke? Og jeg kommer sådan hen og bevares. Jeg er lidt forsinket. Så jeg kommer lidt efter, vi sådan har aftalt, at vi skulle mødes. Og jeg siger så til den her tjener, jeg skal mødes med den her person. Bum, bum, bum. Tjeneren viser mig hen til det, der skal være vores bord. Da jeg kommer hen til det her bord, så kan jeg se, at der ligger nogle ting. Og jeg er sådan, det er jo nok hans ting. Det er fint nok. Han er vel ude at tisse eller et eller andet. Men det jeg så også kan se, det er, at der står et flag på bordet. Så jeg siger til hende, tjeneren, ved du hvad, det tror jeg sgu ikke er mit bord, det her, for der står et flag. Simpelthen. Og så kigger hun på mig sådan helt overbevisende, og sådan der, jo, det er dit bord. Måske er der noget, han vil fejre. Altså, hvad? Skal jeg være mor, eller altså, hvad? Men så også tænkt lidt over på den anden side, hvis jeg havde fundet en dinosaur med Down, så havde jeg måske også lige... markeret på en eller anden måde, ikke? Sandheden er, venner, jeg elsker at gøre mig klar. Det gør jeg virkelig. Altså sådan, jeg kan bruge så lang tid på det, og det er blevet et problem. Nej, men det er blevet et problem, for jeg hygger mig så meget med det, og det er fuldstændig underordnet, om jeg skal på en date, eller om jeg skal i byen, eller hvad fuck jeg skal. Jeg er fucking ligeglad, så længe jeg kan sidde herovre og dimse. Det er det fedeste i hele verden, ikke? Men det, som jeg har fundet ud af, er også, at når du er typen, der rigtig godt kan lide at sådan gøre noget ud af dig selv, og går måske nogle gange lidt udfordrende klædt og sådan noget, så sker der nogle gange det, at man bliver catcallet. Ved folk godt, hvad det er? Ja. Meget sjovt, hvordan især damerne var sådan, Jeg forklarer lige hurtigt, hvis der nu sidder nogen, som ikke ved, hvad det er. Catcalling, det er, når der bliver råbt noget efter dig på gaden. Typisk noget om dit udseende, typisk lidt offensivt. Nogen vil kalde det et kompliment. Typisk folk fra Randers, vil jeg sige. Tingen er, at jeg har det sådan med det, at jeg bryder mig ikke om det, men jeg kan jo godt se, hvor folk kommer fra. Det er bare sådan en situation, hvor at det er rigtig tit de lavest hængende frugter, som folk går op i. Og det er bare, hvis det så, altså selv hvis det er et udmærket kompliment, ikke, så er det bare, altså virkelig ikke det menneske, man vil høre det fra. Det er virkelig sådan, du kan stå, du ved, i køen der til en eller anden klub, og så lige pludselig er der en, der råber noget, man er sådan, nå, det var sgu... det er lidt ærgerligt, det der. Så er det ikke ligefrem Niklas Bentner, der står, eller også så er det faktisk det, der er problemet, egentlig. Står han bare der med en stor dum hat på, ikke? Og man tænker, det er en fucking mærkelig aften, det her. Det kan sådan svare lidt til, altså, at man hører nogen råbe, hej kæft, en god røv, og så vender du dig rundt, og så er du sådan, ej far, helt ærligt. Vi har snakket om det her. Men jeg er jo sådan en, altså jeg er jo en af de der, når jeg skal i byen, ikke? Jeg er en ægte viking. Altså, jeg er så ligeglad. Jeg møder op i minusgrader, bare ben, altså små stiletter, bare tær. Jeg er fucking ligeglad. Du får mig ikke, kammerat. Jeg er fucking, altså virkelig ægte viking. Jeg har ingen følelser, heller ikke i min tær, okay? Det er sådan der. Og jeg er jo en af dem der, når jeg møder op i sådan en lille kjole og stiletter i byen, ikke? At jeg har jo ikke indershorts på. Ja. Det er der nogle gange lidt delte mening om. Men det er fordi, at tingen er, indershorts, det er jo sådan noget, man tager på. Mine veninder er meget sådan, ej, men det er jo fordi, at så sker der ikke noget. Og jeg er meget sådan, men der må godt ske noget. Jamen, jeg kan slet ikke forstå, at altså, jeg synes, hvis du tager indershorts på, det eliminerer jo altså hele meningen med en kjole, som er risikoen, for fanden, ikke? Det er jo slet ikke spændende nok, det andet. Det er bare sådan noget, ej, hvad hvis der sker noget? Hvad hvis der sker noget, ikke? Altså. Og jeg er med på, at det ikke er alle, der ved, hvad indershorts er. Det troede jeg faktisk, at det var sådan en, det ved man, hvad er. Men så optrådte jeg i Randers, og så fandt jeg ud af, det er faktisk ikke alle, der ved det. Så nu skal I se her. Et par indershorts, ikke?
Det er sådan en her. Ja. Men der er jo en grund til, at jeg ikke har den på, kan man sige, ikke? Den er fandme ikke pæn. Det er sådan lidt grund til, at man har det på. Det er jo sådan noget, du har inde under kjolen. For ligesom at sikre dig, at der ikke skal se noget, som man ikke skal se-agtigt. Jeg ser det meget som sådan en form for sikkerhedsbælte til dine trusser. Det er sådan en form for moderne kyskhedsbælte, ikke? Og det, altså jeg ved godt, der er nogen, der har det på, fordi det er noget med, at lårene gnider mod hinanden, og det er ikke så rart. Og det forstår jeg, det kan jeg sagtens forstå. Det er mere de der tager det på, kun af sikkerhedsmæssige årsager. Og det er fordi, der er en kobling op i min hjerne, jeg slet ikke kan få til at hænge sammen med, når vi står derhjemme, mig og mine veninder, ikke? Vi gejler hinanden op. Du ved, vi står der sådan, vi skal ud på floor, hallo, vi skal fucking Maria, din lille slut, what? Men lad mig lige få min ble på først her. Det giver bare ikke mening op i mit hoved, altså. Det er det der med, jeg tror, at de kvinder, som tager indershorts på i byen udelukkende af sikkerhedsmæssige årsager, det må være de samme kvinder, der handler ind med cykelhjelm på. Sådan, du har meget lidt tiltro til din egen evne til at gå lige nu, altså. Eller også er der tilbud på æg, og du får forberedt, det ved jeg ikke. Men jeg forstår det simpelthen ikke. Og når du sådan, altså sådan en som jeg er jo sådan en, jeg kan jo bruge altså timer på at finde ud af, bare hvad jeg skal have på. Altså, jeg kan sådan have en hel samtale med mig selv, og det kommer jo fra et sted, hvor jeg bliver lidt selvbevidst, ikke? Jeg bliver sådan lidt usikker. Så jeg har sådan en hel samtale med mig selv op i hovedet, hvor jeg er sådan lidt, okay, men skal det være den gule kjole, eller skal det være den grønne kjole? Men så på den anden side, den gule kjole fik vi ret mange komplimenter i sidst. Men den grønne kjole, der sidder damerne saftsusmer, som de skal. Ikke? Men så på den anden side, den her kjole, den er rimelig kort, og vi har ikke indershorts på. Så på den måde, så er det. Og hele den her samtale, den kører bare. Og tingen er, at det er jo fucking lige meget, når du står der 8 timer senere og brækker dig. Det er for helvede ikke der er nogen, der går op i det. Altså, når du står sådan 3:30 om natten. Ja, det er altså helt grotesk ud, den grønne kjole deroppe. Det har min værdighed der slet ikke kunne bære, altså. Det har slet ikke matchet farven på det der, for fanden. Det er jo fucked up, ikke? Og jeg også, fordi jeg har fandme mange gange haft den der samtale med mig selv om, hvad jeg skulle have på. Hvad ville jeg ligesom skulle have på, for at jeg kunne score nogen i byen? Som om der nogensinde er nogen mand, der har gået op i, om det var den gule kjole, eller den grønne kjole. Jeg tror simpelthen aldrig, det er sket, at der er en mand, dagen efter, han har haft en kvinde med hjem, lige løber hen til sine kammerater og er sådan der, okay, prøv lige at høre her i. Hende der, jeg havde med hjem i går, ikke? Sygeste kjole, hun havde på, mand. Ved du hvad, velour tror jeg kraftede med det var, altså! Det er fucking dumt. Det er simpelthen, hvad det er. Og jeg har også fundet ud af, at der er lidt nogle uskrevne regler, når vi sådan klæder os på til at gå i byen. Det er ikke noget, vi snakker om, men der er sådan lidt en uskreven regel om, at hvis du er slutty heroppe for oven, så er du lige decent for neden. Ikke? Der skal være noget balance der. Så har du lige indershortsene på. Og så omvendt, hvis du er slutty for neden, så er vi lige decent for oven, ikke? Det skal balanceres ud, det der. Og jeg snakker så med min kammerat Mathias om det her. Jeg fortæller ham om de her uskrevne tøjregler, ikke? Og så sætter han det bare fuldstændigt på spidsen, og så siger han, okay Louise, hvad så hvis, at du har bare røv og norsk skovsvætter på? Så er du pædagog, tror jeg. Han er vild nok, Mathias. Jeg kan godt lide ham. Men det største problem med ham, det er, at han minder mig lidt om min ekskæreste. Altså, der kommer nogle gange nogle dæmoner op i mig. Men det er fordi, at jeg har sådan en eks, det er jeg sikker på, at I sikkert også kender. Man ser nogle gange på sin ekskæreste sådan lidt retrospektivt, og man tænker, det var kraftedme godt, at det er sluttet, det der. Også fordi, at ham her, jeg snakker om, vi boede sammen. Og jeg var sådan rimelig snydt ind i den konstellation. Fordi inden at vi ligesom møder hinanden, der bor jeg i Odense, og så beslutter jeg mig for, at jeg skal flytte til København. Fordi at jeg, er komiker, og jeg skal herover, hvor det sker, og det bliver pisse godt, det bliver skide fedt. Og så møder jeg ham her, fyren, på en bytur i Odense, og alting går bare alt for hurtigt.
alt for hurtigt. Og han siger til mig, prøv at høre, jeg bor derovre. Du flytter over til mig. Kom over til mig. Så det beslutter jeg mig for at gøre. Så viser det sig, at han bor i Køge. Det er kraftedeme ikke det samme, det er. Og også fordi for mig, så var det sådan en følelse af, at altså, jeg flyttede hjemmefra der, ikke? Så jeg var sådan klar til at komme ud og være, du ved, voksen og ansvarlig og tage noget, altså sådan ansvar for mig selv, ikke? Og så flytter jeg til Køge. Jeg havde bare lyst til at drikke mig stiv på en tirsdag, altså. Og der var ingen, der ville se skævt til det derovre, jo. Det var så vildt, men han var sød nok, min kæreste, på den måde, at han ville gerne have, at jeg ligesom sådan skulle falde til i Køge. Så det han gør, det er, at han vil sådan introducere mig til byen, og han inviterer mig så ned på det lokale værtshus. For sådan falder du til i Køge. Så vi sidder herinde, og det er faktisk, det er sgu faktisk meget hyggeligt. Altså egentlig, og vi har, du ved, det er skide godt, og alt er fedt. Så lige pludselig så får jeg øje på den her helt vildt fulde kvinde. Altså, hun er virkelig fuld, ikke? Og hun står ude på dansegulvet, og hun har en fest. Altså, virkelig. Og jeg er ikke sikker på, at hun ved, hvad MeToo var. Men jeg tror også, at hun har det helt fint med det. Og jeg kigger bare på hende, og jeg er sådan, hold da op, så kan jeg ikke lade være med lige sådan at prikke til min kæreste og være sådan lidt, hold da kæft. Hun er godt nok sendt afsted, hende der var. Det er sådan lidt pinligt, er det ikke det? Så kigger han bare vredt på mig, og så siger han, vil du godt lige snakke pænt om borgmesteren en gang? Ja, okay, det er så i orden, kammerat. Jesus, mand. Men det var mega specielt for mig at sådan få den her kæreste, fordi at han er på min egen alder. Ja, nu er der måske nogen, der kan lægge 2 og 2 sammen. Det er fordi, at jeg er sådan vant til, eller har været vant til, at være sammen med sådan lidt mere moden kød. Lidt mere løst hængende kød, ikke? Men sådan, min kæreste før ham, ikke? Han var 22 år ældre end mig. Ja. Lige præcis, det er fucking ulækkert, det er, hvad det er. Men jeg kan godt se det, det er det, der er så absurd. Jeg kan godt se, når der bliver taget billeder af os og sådan noget der, det er bare, jeg ligner en, der er blevet fanget, hvor det ulækkert. Men det er meget sjovt det der, for jeg kan nemlig ret tit se, når det er, at jeg sådan nævner det ud i publikum, at der er sådan ret tit nogle piger på min egen alder, der er sådan lidt, ej, han er så gammel, det kunne have været min far. Og jeg må bare sige, jeg har været omkring, det kunne sagtens have været din far. Det kunne sagtens have været. Men det betyder jo også, at når du så lige pludselig får en kæreste på din egen alder, altså jeg var 22 år gammel, da jeg får ham her, der også er 22 år gammel. Når du får en kæreste på din egen alder der, så føles det jo altså ikke som at have fået en kæreste. Det føles som at have fået en hundevalp. Men enten så bed han mig, eller også så bollede han mig. Det var fucking projekt, mand. Jeg overvejede valpetræning på et tidspunkt. Det var... Men sådan helt seriøst, ikke? Han kunne sådan finde på en imellem under 6, ikke? Så kunne han finde på sådan lige at bide mig lidt. Altså, han ville sådan lige nappe mig lidt. Nip, nip, nip. Nip, nip, nip. Og det er der ikke noget galt i, men det var i hasen, og det er fucking mærkeligt. Det er kraftedme mærkeligt, men jeg har jo så læst, når de gør det, ikke, så skal man bare være rigtig hurtig, og så bare slå på næsen en gang. Fandme. Giv den et dask, ikke? Så det gjorde jeg. Jeg gjorde det en dag. Jeg var bare sådan, jeg gav ham lige sådan en hurtig, ikke? Og han reagerede fuldstændig som en hundevalp. Han lavede bare den der. Jeg fattede bare slet ikke, hvad der skete, vel? Og så kunne jeg se, efter lidt tid, så begyndte vreden at komme. Så forstod han det lige pludselig, ikke? Og jeg kunne se, at han skulle lige til at skabe en scene, men så han, der blev kastet en bold udenfor, og så glemte han alt om det. Ja. Så nemt kan det sgu gøre. 2 sekunder. Hej. Prøv lige at høre. Ingen stress, vel? Altså virkelig ingen stress. Det er bare fordi isen er begyndt at smelte i den drink, jeg bestilte til dig. Så den drikker jeg bare. Men jeg har i hvert fald bestilt en ny til dig. Og prøv at det... Altså seriøst, jeg mener, Louise, du skal virkelig ikke stress. Tag dig tid. Men ja, altså du ved ikke sådan for meget tid, men du ved tid, ikke? Ved du hvad, jeg var faktisk også lidt tidlig på den, men det kan sgu være med et ord gå for hurtigt, eller sådan, det ved jeg ikke, 30 minutter foran, jeg ved det ikke. Jeg glæder mig til, at du kommer, og ja, det bliver bare en virkelig god aften, det kan jeg mærke, ikke? Vi ses snart. Hej, skat!
Jeg skulle tro, hun kendte mig bedre end det. Men jeg kan også mærke, at jeg får det sgu lidt dårligt over det. Altså, jeg får det sgu lidt dårligt. Fordi at det er jo ikke fair, at hun sidder der og venter på mig og køber drink på drink, fordi jeg ikke kan få noget som er færdig. Det kan jeg mærke, det har det faktisk lidt dårligt over. Men det er fordi, jeg er perfektionist. Jeg kan ikke holde til at gå ud af døren, hvis jeg ikke føler, at det hele sidder, som det skal. Og jeg kan også mærke, at der er sådan en eller anden lille del af mig, der har det sådan der. Jeg nægter simpelthen at skamme mig over og være lang tid om at prøve at leve op til et skønhedsideal, der er blevet trukket ned over hovedet på mig. Og så kan jeg også godt lide at tage lange bade bevares. Men altså... Jamen, jeg synes bare, man får at vide så mange steder fra nu, at man skal skamme sig, og man skal fandme det hele og det ene og det andet, og vi kan kraftigt ikke gøre noget rigtig længere og sådan noget. Altså, jeg ved ikke, har I været på internettet for nyligt? Det er fandme... Altså, jeg var på Facebook her for noget tid siden, ikke? Og det skal man passe på med, vil jeg sige. Men jeg er derinde, og jeg scroller bare, og jeg gør mine ting, og så lige pludselig, så får jeg sådan et sponsoreret opslag fra Langelands efterskole. Fordi at min algoritme, den har bare regnet mig ud, ikke? Men jeg læser det her opslag, og jeg kan så se, at det er Langelands efterskole, som skriver, at de har valgt at gøre menstruationsartikler gratis for skolens elever. Og jeg læser det, og tænker, nå, godt for jer. Det var sgu da fint. Det er der helt sikkert ikke nogen, der har et problem med. Så går jeg lige ind og kigger i kommentarfeltet en gang. Det viser sig, at alle har et problem med det. Åbenbart. Og det var vitterligt alle. Altså alle køn, alle aldre. Men jeg er også bare nødt til at sige, der var et flertal af mænd i overalls. Det var der altså. Og det er bare sådan, det er ikke fordi, jeg er sgu ret ligeglad med, hvad du mener om debatten. Jeg er sgu ret ligeglad med, om man synes, det skal være gratis, eller om man ikke skal. I don't give a shit. Det er mere det med, at jeg har et problem med folk, der har et problem med noget, der ikke er deres problem. Og jeg kan godt se, det er super meta, jeg har et problem med problemet, men det er et problem, okay? Og det er sådan en, det er fordi, du ved, så ser jeg sådan en Lars, der har skrevet derinde, hvor man bare står og tænker, men Lars, prøv at høre, du har ikke engang en datter. Altså, og hvis du har, så vil hun ikke snakke med dig, det er 100% sikkert. Jeg fatter det ikke, mand, ikke? Og sådan, jeg sidder og scroller, og jeg læser, og jeg kigger, og jeg sådan tænker, hvad for kæft, der er jo ild i det her kommentarspor. Altså, hvad fanden sker der, mand? Og så går det op for mig, det er søndag aften. Folk har ikke noget bedre at tage sig til. Og det er jo klart, fordi når først du har lavet sort penge og spillet pik, hvad skal man så foretage sig? Så jeg læser derinde, ikke? Så ser jeg netop, at Lars der, han har skrevet en kommentar derinde, ikke? Og Lars, han er sådan en lidt smart type. Så Lars, han har skrevet, får drengene så gratis barbergrej? Er du seriøs, Lars? Altså, jeg barberer mig så tit. Det må de da gerne få, men så vil jeg kraftedme også have, altså... Nej, men jeg barberer mig så tit, at det er jo voldsomt, altså... Er I klar over, hvor tit jeg barberer ben? De er tørre som sandpapir, min læg, mand. Der er en grund til det her spejl, det er slippet så pænt. Jeg har bare kørt læggen op af, sådan der. Kraftedme, mand. Det er glat som en barnerøv, det her. Det er for dumt, det der. Altså, jeg barberer mig jo nogle gange steder, som er decideret farlige. Sætter mit liv på spil, mand. De der tidspunkter, hvor du bare går ind i badet med sådan en, okay. Dive it in. Og så lige pludselig laver den der. Blev jeg lige omskåret der, hvad det skete? Og hvis du så har ramt dig, ikke? Fuck, hvor er det voldsomt, den måde, det bløder på, jo. Og det stopper ikke. Altså, det ligner bare, du har onaneret med en kaktus, jo. Fuck, hvor er det voldsomt. Lorteargument, det der, Lars. Så jeg scroller videre og sådan er lidt nysgerrig. Jeg ser, hvad fanden der lige bliver skrevet derinde. Jeg leder efter et godt argument. Og så kommer jeg til en, der har skrevet, de penge kunne vi sgu godt have brugt et andet sted. Og der har jeg det sådan lidt, ved du hvad, det skulle fair nok. Det kunne vi godt. Men nu valgte Langelands efterskole altså at bruge pengene på at prøve at vise skolens elever, at menstruation ikke er noget, man skal skamme sig over. At det er helt naturligt. Og det synes jeg faktisk er en ret fin sag. I stedet for at bruge pengene på en boldbane,
måske, som lad os være ærlige, ikke vil blive vedligeholdt alligevel, og som til sidst ikke vil blive brugt af nogen andre end de elever, der sniger sig ud om aftenen for både at finde ud af, hvad det vil sige at få fingre for første gang, men også hvor skuffende det kan være, når de fingre ikke har lavet andet end at spille Fortnite. Så jeg har det sådan lidt, prøv lige at se det større billede. Jeg så Lars Boje Mathiesen på et tidspunkt. Jeg plejer at sige politiker, men jeg begyndte bare at sige hans navn. Jeg så Lars Boje Mathiesen, han havde på et tidspunkt udtalt, at menstruation, ikke? Det er for det første klamt. Og for det andet, så skal menstruationsartikler i hvert fald ikke være gratis, fordi at hvis han sked i bukserne hver 4. uge, så var det jo altså heller ikke andres ansvar at betale for det. Der må jeg bare sige, Lars, hvis du skider i bukserne hver 4. uge, ikke? Så skal du til lægen. Alternativt, så kan du sgu da tørre røv i dine politiske holdninger, altså Jesus. Ja, så jeg holder mig for det der Facebook så vidt som muligt. Jeg synes, det er en klam platform. Til gengæld, så hvis vi skal være sådan helt ærlige, jeg tror, at den tid, jeg har brugt allermest på en platform, det er nok på dating-apps. Ja, jeg har været on fire. For helvede, det er gået stærkt, det må jeg bare sige. For satan, der gik sport i den på et tidspunkt. Altså sådan virkelig meget. Jeg ved ikke, om I nogensinde har været inde på Instagram og har fået den der, du er helt ajour. Den har jeg fået på Tinder. Og nej, det vidste jeg heller ikke, man kunne. Men det kan man. Du ved også bare, at Tinder har givet op på dig, når det er, at den begynder at vise dig de personer, du allerede har afvist. Som om vi har ikke flere. Alright, jeg prøver på Østerbro i morgen, det er fint. Ej, men virkelig, jeg har sådan, som sagt, jeg har brugt primært Tinder. Det er sådan det har været min primære platform. Og det er sådan, jeg ved ikke, er der nogen herinde på Tinder? En lap i vejret? En enkelt, der vil stå ved det hernede foran, og resten gemmer sig i mørket. Det er bare i orden, Men det er også fordi, Tinder i vintermånederne, er vi enige, det er fucking røvsygt, ikke? Ja, ikke rigtigt. Men det er fordi, Tinder i vintermånederne, det er bare klamt. Du ved, Tinder om sommeren, det er sådan lidt lækkert. Du ved, der er god stemning på Tinder, altså som sommeren der. Det er sådan noget med rosé, og det er tapas, og det er god stemning. Og Tinder om vinteren, det er sådan noget med hyggesokker og fodfarm. Det leder bare efter en, du kan græde sammen med. Det er virkelig... Det er et trist projekt, men det er seriøst, det er ikke lige så slemt som apropos Facebook. Har I set, Facebook har lavet en dating-app? Har I set det? Det skal I kraftedme ikke gøre, venner. Det skal I ikke. Det er en skyggeside af Facebook, det er, hvad det er. Det er ligesom Marketplace, bare med mennesker. Det... Fandme... Don't go there, ikke? Men seriøst, jeg har datet så meget, altså at når man dater så meget, som jeg har gjort, så lærer man nogle ting om sig selv. Altså det er sådan en indre rejse på en eller anden måde. Jeg fandt faktisk ud af, at jeg kan ikke være sammen med folk, der har accenter. Fordi jeg dør af grin. Når jeg hører deres accent. Og det er bare skide ærgerligt at opdage, når der ligger en svensk oven på dig. Du ved, og det er så synd for ham, fordi han okser. Han giver den kraftet med alt, hvad han har, ikke? Hold kæft, for vil han det gerne, ikke? Han ligger deroppe, han er bare, han giver den fandme bare alt, hvad han har, ikke? Og det er fint, og alt er dejligt. Lige indtil han udbryder, ja, det er vældig bra. Det er kraftet med distraherende, altså. Også fordi jeg er jo idiot, så jeg kan ikke lade være med det. Jeg er ved at få en orgasme og lave den der, her kommer Bibi Longstrøm. Tjula. Men det er også fordi, der er så meget på spil jo. Fordi at hvis du er sammen med et menneske fra en anden kultur eller fra et andet land, og de lige pludselig gør noget helt uventet.
noget du vitterligt aldrig har set før, så bliver du jo lidt i tvivl, om det her menneske er psykopat. Eller bare svensker. Nå, men jeg var sammen med en tysker på et tidspunkt, ikke? Og det går faktisk meget godt. Altså, det er rart, og alt er lækkert, og sådan noget der. Og så kommer vi på, at det kunne da være ret grineren at prøve at tage bind for øjnene. Jeg var sådan, ja, det er sgu da en god idé, så jeg tager bind for øjnene, og så lægger jeg mig klar, laver søstjernen. Det kan jeg bare sagtens. Du ved, jeg lægger mig bare klar til at modtage det. Jeg er ikke toptrænet i det pisse, ikke? Og jeg tænker, det bliver skide godt, det her, ikke? Men så er det bliver fucking mærkeligt, fordi at så får jeg en finger i navlen. Får lige sådan lidt hyggefinger der i navlegøjsen, ikke? Og jeg tænker, ja, okay. Fair enough. Og efter lidt tid, så får jeg lige pludselig det, at jeg bliver slikket i armhulen. Og jeg tænker, nå ja, men altså, I spiser jo sauerkraut. Jeg ved ikke, om det kan et eller andet, eller... Og så til sidst, der bliver jeg bidt i hasen, og der kan jeg mærke, ej, okay. Det kan jeg simpelthen ikke, det her, vel? Så jeg tager det der øjenbind af, så kan jeg se, idioten har selv taget øjenbind på. Så er der kraftedeme langt hjem, altså. Især fra Tyskland, ikke? Jeg kunne bare mærke, at det her samleje, det er slut. Jeg kan ikke mere. Så jeg begynder sådan at samle mit tøj op fra gulvet, og sådan tager det på, og rækker lige ham hans lederhosen der. Værsgo, kammerat. Og sådan er blevet klar til ligesom at gå, og jeg skal lige til at gå ud af døren, ikke? Jeg har vitterligt min hånd på håndtaget, og så stopper han mig. Og han stopper mig, bare tager fat i mig. Han ikke sådan, du ved, laver en lille sådan, wait, late, ja, det er min tysker, jeg har det ikke, men wait, han sådan tager fat i mig. Og jeg tænker bare, okay, det er nu, at jeg dør. Du ved, jeg skal aldrig se min familie igen. Det er den tyske Amagermand, jeg har fået fat på. Det er Berlinerbølle, det var... I'm in the news tomorrow! Og så viser det sig, at grunden til, at han stopper mig, det er fordi, at han vil lige rose mig. For samlejet. Hvilket på en eller anden måde er værre. Jeg får sådan lidt, du kunne også have slået mig ned, altså. Men så fordi, man er jo lidt bekræftelsessyg, ikke? Så jeg kan ikke lade være med også lige at spørge, du ved, sådan, was for schönes? Auf das Hanky-Panky dann? Tell me, monsieur. Og så viser det sig, han siger til mig, at det, der var rigtig godt, det var mit blowjob. Fordi jeg huskede nosserne. Fandme ja. Det skal man huske. Det er kraftet med en guldgrube. Tip her medgivet videre. Og grunden til, at jeg ved det, det er fordi, at jeg var sammen med en inder engang, som... Ja, men det der sker, det er, at jeg er ved at give ham en blowjob. Jeg er selv ganske tilfreds med min indsats, vil jeg sige. Og så stopper han mig med en løftet pegefinger. Og så siger han, you should never neglect the balls. Og det var så også der, jeg fandt ud af, at jeg skal ikke være sammen med folk, der har accenter, for det er et rigtig dumt sted at få et grineflip. Når du sådan ligger der, sorry, bare halvkastreret en inder der, det er fandme ikke. Excuse me, Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men jeg har været sammen med rimelig mange fra andre lande. Og jeg har også brug for lige at sige, at jeg har ikke rejst meget. Jeg har ikke set meget af verden, men der er meget af verden, der har set mig. Det er der altså. Nærmest sådan en form for turistattraktion i eller andet. Du skal se Tivoli. Så skal du se Den Lille Havfrue. Og Louise Brink. I hvert fald, hvis du betaler middagen, så kan vi godt finde ud af det. Kan I godt se det? Der var en eller anden, der lige møder op der, og man havde ellers gjort klar. Og så siger han, look, it's a dinosaur with down, so happy. I came to see this. Ellers bare være ærgerligt, ikke? Ej, jeg har datet intenst venner, det har jeg altså virkelig. Fordi at jeg kan fucking godt lide at gøre mig klar.
Og så er jeg ligeglad med, hvad jeg skal bagefter. Men jeg har vitterligt nogle gange stået derhjemme og været sådan lidt, jeg gider jo ikke engang det her. Altså det er sådan på de her tidspunkter, hvor at jeg nærmest ikke har magtet det. Jeg har decideret ligget med et andet menneske engang, og har ligesom skulle været klar til, du ved, hvad sex står. Og så har jeg bare kigget på det her menneske, og så har jeg sagt, prøv her, du gør bare lige, hvad du har lyst til, ikke? Så længe du ikke vækker mig, seriøst. Det er helt perfekt. Og jeg nåede til sådan en punkt, hvor jeg bare kunne mærke, at jeg begyndte at matche med folk, hvor jeg var sådan, jeg gider ikke engang match. Altså, jeg gider ikke. Hvad fanden? Hvorfor? Jeg kan ikke byde nogen det her. Og jeg byder mig selv det. Det er jo frygteligt. Og jeg nåede det lavpunkt, da jeg matchede med Basim på Tinder. Det er ægte sket. Jeg matchede med Basim på Tinder. Og nu ved jeg ikke, om I så Melodi Grand Prix her for et par uger siden. Og jeg er ikke bitter. Men jeg har det så fint med, at han ikke vandt. Det må jeg bare sige. Det har jeg bare. Men også fordi, jeg kunne ikke lade være med, jeg har jo ventet sådan lige se, hvad den der sang, den handlede om. Og til synlandet, så handler det om, at man skal sætte pris på de mennesker, man har, mens man har dem. Og der må jeg bare sige, det føler jeg ikke rigtig, han gjorde. Ja, ej, men det var sådan en... Det var en ret sjov ting at matche med Basim, og vi skriver sådan lidt frem og tilbage der, og jeg fortæller ham, at jeg er komiker, og vi skriver lidt mere frem og tilbage. Og så lige pludselig så skriver han, sjov joke. Og så er jeg sådan, hvad for en joke? Og så skriver han, at du siger, at du lever af det. Og så jeg skriver tilbage til ham, jeg synes bare, at du skal vide, at jeg stemte på Martin. Kan ikke engang vinde Melodi Grand Prix 2 gange, kammerat, altså. Men jeg har sluppet det 100%, så... Ej, jeg tænker, jeg bliver simpelthen nødt til at se og fornøje mig færdig, fordi at min veninde, hun sidder og venter, og jeg render bare og hygger. Så jeg tænker, at det jeg gør, det er, jeg henter lige mit tøj. 2 sekunder. Men Louise, har du slet ikke tøjkrise? Jo, men det var for en uge siden. I came prepared. Så jeg tænker, at jeg går lige ud og får gjort mig klar, og så kan I lige holde en lille pause på et kvarters tid. Hvad siger I til det? Sådan der. Tusind tak skal I have. Hold kæft, hvor I flirter, altså. But I know. Ej, men altså, man kan sige teknisk set, så bryder jeg ikke nogen tøjregler. Det gør jeg ikke. Lortet er bare gennemsigtigt. Så, ja, jeg fandt et smuthold der. Kom, I kan sige, at jeg ikke giver publikum lidt med hjem. Nej, jeg stod lige derude, og så stod jeg og tænkte på, fordi hver eneste gang, at jeg skal i byen, ikke? Så er det et kæmpe spørgsmål for mig, om jeg skal shave, eller om jeg ikke skal shave. Og det er fordi, det der med at shave, ikke? Det er en fucking ork, altså. Gud, et projekt det er, ikke? Og med liv som indsats også. Men det er også bare meget rart at være klar, hvis nu muligheden byder sig. Og jeg kommer ret meget på Proud Mary, så det gør den. Så det er altid lige sådan en, vil man have den i dag, eller vil man ikke have den i dag? Og jeg har også brug for lige hurtigt at understrege, at jeg overhovedet ikke sippet omkring det. Altså slet ikke. Jeg har ikke noget imod et lille, 3-dages skæg. Altså, det er fint. Ja, det var til dig. Det var sjovt, det måske ikke. Nej, men... Nå, men jeg har ikke noget imod, der er sådan lidt... Der må godt være sådan lidt rigsrens, fordi så hvis han er dernede med sit skæg, så er det sådan lidt velcro, så må han kæmpe for det, altså. Det kan jeg sgu meget godt lide. Ja, så kommer der lidt eksem bevares, men det kan jeg arbejde med, det er fint nok. Det har jeg ikke noget imod. Det er mere de der tidspunkter, hvor altså, at det er blevet for langt. Altså for langt. Altså de der tidspunkter, hvor jeg sådan står inde i badet, ikke? Og sådan, du ved, styler mit hår med lidt sådan krøllecreme. Og jeg lige overvejer. Skulle man style?
Også fordi jeg kan ikke lade med, at jeg synes, det kunne være lidt grinerne at lave en lille mustache eller et eller andet. Kan I ikke se det for jer, man kommer hjem til en fyr, ikke? Han trækker bukserne af dig, og så er du sådan, bonjour. Jeg bliver så frygteligt selvbevidst, når jeg ikke har barberet mig, og jeg tager i byen. Altså, så jeg prøver sådan hele tiden at tænke over, hvordan man ligesom også kan gå til den, hvis man er hjemme med en, og man ikke har barberet sig. Jeg har også sådan tænkt på, at man kan også bare spørge ham, om han er Star Wars-fan. Bare gå fuld Chewbacca på den, hvis det er ikke. Jeg tror ikke, jeg ville kunne sige lyden, men jeg vil give det et skud, det vil jeg. Bare stå der sådan helt sølle. Der ligner man først en med Downs, ikke? Det er fandme... Og man kan bare sådan se på ham, at han bliver lidt skræmt, men også lidt liderlig, og det er sådan lidt et problem på en eller anden måde. Ej, men jeg bliver sådan helt... Altså, jeg bliver så selvbevidst, hvis jeg ikke har barberet mig. Og det er faktisk sådan lidt... Altså, jeg har for eksempel noget for sangeren Christoffer, ikke? Og du ved... Det er vi vist flere, der har, tror jeg. I see you. Fucking enig, ikke? Men seriøst, Men seriøst, ikke? Hvis jeg ikke havde barberet mig, og Christoffer stod og kiggede på mig i byen, og var sådan, Louise, prøv at høre, der er mig. Skal vi hjem sammen, eller hvad? Og der bare var et urtekrat hernede, så ville jeg bare være sådan, altså prøv at høre, hvis du tror, du har krøller på hovedet, Chris, ikke? Det bliver sådan en nudelsuppe med sådan en urteblanding ovenpå, det var bare ikke... Simpelthen. Men det gode ved det er, at jeg bliver sådan lidt selvbevidst, ikke? Da jeg har fundet ud af, at jeg kan bruge det forebyggende. Fordi at hvis jeg ikke har barberet mig, så bliver jeg lige lidt sværere at få med hjem i byen. Du ved, jeg bliver lige lidt... Du skal lige op dit... Jeg er ikke svær at få med hjem, men jeg bliver lige... Du skal sådan lige op dit game lidt. Så det, jeg kan gøre, det er, jeg kan altid sådan spørge mig selv, okay, skal jeg shave? Skal jeg ikke shave? Der er en ret stor sandsynlighed for, at vi ender på A-bar. Jeg lader lige være med at shave, kan jeg mærke. For der skal være noget, der stopper mig på et eller andet tidspunkt. Også fordi jeg kender mig selv, ikke? Jeg ved bare, at på et eller andet tidspunkt i løbet af aftenen, så den der kombination af tequila og daddy issues, ikke? Den gør bare, at der slår sådan en kontakt til op i mit hoved, og så lige pludselig så bliver jeg bare enormt tiltrukket af mænd, der har tatoveret Carpe Diem på overarmen. Og jeg skal fandme ikke have sex med en, der kalder sig for legenden. Ikke igen i hvert fald, det er helt sikkert. Men også fordi, kan vi lige blive enige om, at en ting er, at man tager på A-bar og fester på A-bar. Det i sig selv er nederen. For A-bar er jo ikke et sted, du planlægger at tage hen. Det er et sted, du ender. Det er bare sådan, og så endte vi så her, ikke? En ting er, at du fester dig. Du skal fandme ikke også tage et stykke A-bar med hjem. Du kan lige så godt bare tage klamydia i hånden og være sådan, kom, vi to går nogle timer. Det skal du simpelthen ikke. Og også fordi, nu ved jeg ikke, hvor mange, der har været på A-bar herinde. Men det er jo børn, der er derinde. De er så unge. Det er helt sindssygt. Det er jo børn, men du kan ikke se det, fordi det er jøder. Snyder bare helt vildt, altså. Ligner sådan nogle grandvoksne mænd med midterskilning og bæltetasker. Det er fucking forvirrende. Det ville seriøst ikke komme bag på mig, hvis jeg stod inde på A-bar en dag, ikke? Jeg havde en fest, bum, bum, så danser lidt, så lige pludselig kommer der en fyr, halløj, whoop, whoop, vi kysser, og så er han lige pludselig sådan, hold da kæft, jeg skulle lige en rocketand der, ej. Det ville ikke komme bag på mig. Men der sker faktisk det, at jeg for noget tid siden, ikke? Jeg ender inde på A-bar, og det er imod min vilje, har jeg brug for at understrege. Men jeg står derinde, og jeg tænker, jeg har ikke shavet, det er perfekt. Det kan ikke gå galt, det her. Det viser sig, det kunne godt gå galt. En times tid senere. Og jeg ved ikke, hvad det var. Jeg ved ikke, om det var shotsene, eller om det var hans pussy-eater-tatovering. Eller hvad fanden det var. Men der er en eller anden fyr, som får overbevist mig om, at vi skal hjem sammen. Og når jeg ikke har barberet mig, og der alligevel er en fyr, som får overbevist mig om, at vi skal hjem sammen, så kan jeg ikke lade være med at føle, at jeg er nødt til lige at sige det.
Sådan, og ikke for hans skyld, det skulle mere for min egen. Altså, jeg har sådan brug for bare lige at være sådan, du skal bare lige vide, at jeg godt ved, at... Men jeg synes også, at det er enormt offensivt bare sådan at sige det. Så jeg prøver på at maskere det som dirty talk. Og nej, det er ikke en god plan, men det er min plan. Okay, så det der sker, det er, at mig og Mr. Pussy Eater, vi kommer gående ud. Så finder vi en taxa, og jeg har ikke sagt noget endnu. Vi sætter os ind i taxaen, døren lukker, vi kører afsted, og her siger jeg noget, fordi at nu er han ligesom fanget. Og hvis I nogensinde har prøvet at tage et one-night stand med hjem, sådan et menneske, I aldrig har mødt før, så ved I sikkert også, at selvfølgelig er der sådan lidt lummerstemning. Men der er også en lidt akavet stemning. Fordi vi kender jo ikke hinanden. Jeg ved ikke engang, hvad fuck du hedder, og jeg er også ligeglad, for hvad er det. Så der er ikke nogen, der siger noget i den her taxa. Det er sådan lidt en akavet stemning, og jeg prøver så at bryde den ved at få sagt det her, ikke? Så jeg sådan kigger på ham, og så er jeg sådan... Nå, men... Jeg skal bare lige høre dig. Havde du tænkt at sige hej til missen i dag, eller... Hvor står vi på det? Og så kigger han på mig, og så er han sådan... Ja, det havde jeg da tænkt. At jeg skulle. Og der kan jeg mærke, at jeg fortryder lidt, at jeg har været på A-bar, for han er fucking mærkelig, åbenbart. Og så er jeg sådan... Nå, men... Så skal jeg bare lige høre dig. Er du allergisk over for kattehår, eller? For den fælder den her mis, det må jeg bare sige. Ja. Og ting er, jeg har jo prøvet før at tage hjem med fyre uden at have barberet mig. Og det, som jeg finder ud af hver gang, det er, at det foregår sindssygt meget heroppe i mit hoved. De er skide ligeglade. Hold kæft, hvor er de ligeglade. Næsten for ligeglade. Nå, men virkelig, altså jeg vil sige, og det var ham her også, og han var altså faktisk næsten for meget til den anden side, altså sådan begejstret egentlig, hvilket også var sådan lidt mærkeligt, men det der sker, det er, at vi kommer hjem, så tager han bukserne af mig, og så er han sådan, wow, du er så gammel, der er hår på, sindssygt. Så var Mr. Pussy Eater så jyde, ikke? Så, men hans forældre kørte mig hjem dagen efter. Så på den måde er det et nyt lavpunkt. Til gengæld, ikke også? Hvis jeg tager i byen, når jeg har shavet, ikke? Fuck Jern Slot. Nej, hvor er jeg bare billig. Det er helt vildt, altså. Men det er fordi, du tager i byen med den der indstilling af, at der er nogen, der skal se det her. Jeg har simpelthen ikke brugt den energi på at tage hjem selv. Det har jeg simpelthen ikke. Jeg har kraftedeme også taget de ubehagelige trusser på helt pivetøjet. Det er fandme ikke for, at der er nogen, der ikke tager dem af mig. Det kan jeg godt sige. Prøv at høre, jeg er ikke til analsex, men jeg har nogle gange haft trusser så langt op, at jeg er blevet i tvivl, om jeg har haft det. Du er investeret i det der, ikke? Det er for sindssygt, og det er også derfor, altså det er sådan en følelse af, at man, du ved, har I nogensinde prøvet? Og I ved, i folkeskolen, ikke? Og så får man at vide, prøv at høre, det er dig, der skal fremlægge næste gang. Så du har bare forberedt dig. Og så går man hjem, og man får en gang skyld forberedt sig faktisk. Så møder man op til den her matematikteam, og man er sådan, jeg er klar. Og så siger læreren, vi dropper det. Vi har ikke brug for det i dag. Og det er derfor, at hvis man nogensinde ser en enorm smuk kvinde 3:30 med en middelmåde til grim mand, så skal I simpelthen ikke have ondt af hende. Hun vil bare gerne fremlægge, okay? Hun har gjort sig fucking umage, okay? Jeg tror også, fordi sådan, den selvtillid, jeg går i byen med, når jeg har shavet, ikke? Det er grimt. Nej, det er grimt. Det er det. Altså, det er helt arrogant. Og jeg ved det godt, men jeg kan ikke lade være. Og jeg tror, at den selvtillid, jeg har, når jeg tager i byen shavet, det må være den samme selvtillid, mænd har, når de sender et uopfordret dick pic. Det er sådan den der, men hvordan kan man sige nej, altså? Uimodståeligt, det.
Jeg snakkede med Mathias om hele det her med, at jeg magter ikke at barbere mig, men jeg vil også gerne barbere mig og alt det her. Og så siger han til mig sådan, Louise, hvorfor barberer du dig så? Hvis du er så meget usikker, når du ikke gør det, så barberer dig dog. Og der må jeg bare sige, at Mathias, han forstår ikke det projekt. Det er den energi, du lægger i det. Altså, det er de der 15 minutter, hvor du bare er fuld fokus, og du vil bare fandme også gerne have det pænt, og du vil fandme gå ud med alle dine lemmer og alt det der, ikke? Og det fortæller jeg til Mathias, det her. Og så kigger han bare på mig, og så siger han, hvad fuck snakker du om? Det tager 2 minutter at barbere nosserne. Så bagefter så er der så 15 minutter, hvor jeg bløder for nosserne, men altså... Det forklarer, hvorfor du sidder på en pude, Mathias. Måske skulle du gøre dig umage, ikke? Han er for vild, Mathias. Altså, han er sådan en, jeg er mega misundelig på ham, fordi jeg er jo sådan en, jeg kan jo ikke nå mig færdig om mit liv, så galt det. Altså, og Mathias, han er sådan en, du kan ringe ham op, ikke? Og så kan du være sådan, prøv her, du skal stå klar om 5 minutter. Fucking om 5 minutter, mand. Der skal du være klar. Og hvis du gør det, så er han klar 5 minutter efter. Plus han har noget at onanere. Det er så sindssygt. Det er så vanvittigt. Kender I det trick? Det er sådan en lille trick, hvor at, det er sådan, det ved jeg ikke, om I hørte om. Der er i hvert fald ikke nogen, der vil indrømme det, kan jeg se. Men det er, jeg står med den selv. Det er sådan en lille trick, hvor at hvis man går i byen, og man er sådan en type, som man lidt for hurtigt hopper på nogen. Man er sådan, du ved, du hopper rigtig meget sådan på det første og det værste, og det er ikke så godt. Så kan du gøre det hjemmefra, at du sådan lige tager toppen med isbjerget. Og lige sørge for lige at få onaneret, fordi så bliver du ude meget længere, og du ved... Du hopper ikke hjem med den første, den bedste, og det virker ikke. Men I kan give det et skud. Se, om det virker for jer. Noget, som jeg også har fundet ud af, det er, at når man så tager hjem med nogen, ikke, så har vi piger sådan en tendens til, at vi har en go-to. Du ved, når det kommer til the hanky-panky-stof. Enten så er man typen, der godt kan lide at tage den i munden, eller også så tager du den i hånden. Der er noget, man føler sig tryg i. Enten så er du sådan en, jeg kan godt lide at tage den i munden, det er jeg tryg ved. Eller også så er du sådan, jeg har været spejder, det bliver godt det her. Det er, hvad man lige føler for, ikke? Men det, jeg har fundet ud af, det er, at hvis jeg kommer hjem med en fyr, og han er omskåret, ikke? Så har jeg ikke noget. Det er bare ren panik derfra, altså. Og det er fordi, der er så meget mere på spil. Det er et helt andet game, når en fyr han er omskåret. Fordi det, der er med et omskåret håndjob, ikke? 2 sekunder. Musikpigen. Hold da her. Jeg kom lige til at drikke dit drink. Altså, den er bestilt til dig. Den første, så kan man også til at drikke nummer 2 drink. Men no worries. Jeg har bestilt en ny til dig. Men det er fordi, at jeg stod lige ude i den her rygergård, og så mødte jeg dine fyre, og de spiller softball. Altså, hvad fanden er chancen lige for, at jeg møder et softballhold? Hold kæft, mand. Ved du egentlig, hvad softball er? Altså, sådan, er det ikke ligesom, hvis man nu spiller tennis bare med en blødbold? De kan i hvert fald mig blødbold. Hvis du forstår den lille en. Hold kæft, mand. Men mig lige om, jeg skal starte til softball. Vi ses, skat. Hej. Hvordan fanden slukker med den her? Ja, okay, man kan godt høre, at hun er ved at blive lidt fuld nu. Jeg tror, der aldrig nogensinde, jeg har hørt nogen være så begejstret for softball, altså. Men seriøst, men jeg magter det ikke, altså. Men det er også fordi, jeg ved godt, det er min skyld, og jeg skulle have været der nu og sådan noget. Men hun gør det altid, det der. Det er hendes carpe diem. Det der. For en måneds tid siden, ikke, der sidder vi inde på Old Irish. Og så lige pludselig så falder hun i snak med nogle fyre fra en petanklub. Og jeg tænker, nå ja, hun hygger sig. Jeg sidder og snakker med nogle andre, ikke? 1,5 time senere kommer hun hen til mig og fortæller mig, at hun først lige har fundet ud af, at petang ikke er en undergenre af kroki. Hun troede, de mente noget lidt andet, når de snakkede om deres kuglespil, ikke? Ej, men hvad fanden altså. Apropos kuglespil. Det er det omskåret håndjob, ikke? Jeg har brug for lige at understrege, at der er absolut intet galt i at være omskåret. Men jeg har ikke set mange af dem. Så når jeg ser en, så kommer det altid lidt bag på mig. Men jeg vil også gerne vise, at der ikke er noget galt i det. Så det bliver den der lidt mærkelige, sådan pokerface-agtige situation, hvor man tager bukserne af ham, og man er sådan... Ja,
Nej, det er helt okay. Den havde jeg bare ikke, den havde jeg ikke lige set komme. Det kommer den nok heller ikke til. For jeg ved hverken, hvordan eller hvorledes. Det stod der sgu ikke om i spejderhåndbogen, det der. Jeg kan starte et bål, hvis det er. Det kommer jeg nok også til. Fordi det er det, der er med det. Det er fandme en tør fornøjelse, altså. Og der er ingen hjælp at hente overhovedet. Det er seriøst, det der er så meget på spil, fandme hans liv nærmest, ikke? Altså, hvis du kommer hjem med en fyr, og han er omskåret, så skal du lige kigge op og sikre dig, at der er brandalarmer i den lejlighed, fordi det er et farligt projekt, det der, ikke? Og jeg var på et tidspunkt sammen med en, som var omskåret, og jeg var så presset, og det man hurtigt finder ud af, det er jo, at du skal bruge noget, altså væske af en art. Det skal du bare, hvad end du har. Altså glidecreme, spyt, en tåre, hvis du er rigtig presset. Altså, simpelthen. Det er også grunden til, at jeg sådan, tager ikke så tit folk med hjem fra byen. Jeg foretrækker at have sådan en hyggefyr, som kan opfylde behovene, ikke også? Og nu for eksempel ham der Emil, som jeg snakkede om tidligere. Det der med, når man ses med sådan en fyr, det er, man bliver jo på en måde ret trygge ved hinanden på et tidspunkt, og man bruger ret meget tid sammen. Men du er også i sådan en periode, hvor at du jo ikke prutter. Der er sådan en periode i alle nye forhold, hvor du bare accepterer, om de næste 3 måneder, der er jeg jo bare oppustet. Altså, og det er så strengt. Jeg har på et tidspunkt hørt nogen sige, du ved, sådan der, ej, jeg har ikke set min eks i 6 måneder, ikke? Så jeg hende her den anden dag, hun har tabt sig, hun ser bare fantastisk ud. Prøv at høre her, hun er bare begyndt at prutte igen, kammerat. Hun har tabt 7 kilo i luft, hun har det fedt, hende der, okay? Og mig og Emil, vi er sådan rimeligt eksperimenterende. Vi er sådan ret eksperimenterende. Sexual experimenting. Jeg har lyst til sådan at dele noget med jer. Og det er ret intimt. Det er det. Mest for ham. Bevares. Men det er fordi, jeg har prøvet at tage ham med en strap-on. Ja. Og det, som jeg fandt ud af, det var, at jeg kan ikke administrere den magt. Er I sindssygt, hvordan det føles, det der? Det er for vanvittigt jo. Og så når du får det der bælte på, ikke? Du er bare... Altså, jeg ser en side af mig, jeg ikke vidste, jeg havde. Det må jeg bare sige. Der kommer sådan noget op i mig, du har arbejdet svært lige pludselig. Der begynder sådan at føle mig berettiget til alle mulige ting, altså. Jeg står for den der på, og jeg kan bare mærke sådan, okay, jeg skal jo have meget mere i løn. Hvad foregår der? Det er jo for sindssygt, det her. Sådan begynder at få lyst til at fortælle ham ting, han godt ved i forvejen og sådan noget. Altså. Det er så vanvittigt en følelse, ikke? Men så fordi Emil, han er sådan lidt smart. Og han kunne godt se, at jeg begyndte at have det ret fedt over den her strap-on her, ikke? Så han kigger lige på mig, og så siger han, du kan jo prøve ned og se, om du kan parallelparkere nu. Modigt tidspunkt, vil jeg sige. At komme med sådan en udtalelse på, ikke? Og jeg har også brug for lige at understrege, det var hans idé. Jeg kunne ikke drømme om at presse ham til noget, han ikke ville. Nej, hold op, det kunne jeg ikke. Altså ægte. Det kunne jeg ikke drømme om jo. Men tingen er, der var sådan en lille del af mig, der havde det sådan, det må godt gøre lidt ondt. Nå, altså, det skal ikke være en smertefuld oplevelse, men der må da godt være momenter, hvor han fortryder det lidt. Altså sådan lige nogle små, for sør, altså lige de der nip, ikke? Det må da godt være. Men han elskede det, så det var bare rigtig fedt, ikke? Så føler man sig rigtig dum bagefter, ikke? Når du står med den der på. Lige pludselig kigger bare på mig sådan, det fatter jeg simpelthen ikke. Hvordan kan det være, at selv når jeg har pikken, så er det dig, der får mest ud af det? Okay. Seriøst can recommend, I skal gøre det der strap-on. Ægte, det skal I gøre. Det er en helt anden følelse, du får. Altså, jeg er sådan begyndt at have den på til hverdag, for at få mere pondus. Det er så fedt, man kan ikke se det, før man møder op til sådan en lønforhandling. Hvad så, Mogens? Skal vi snakke om det, eller hvad? Fucking fedt, ikke? Bare, du ved, sparker døren ind. Duf, mand! Hvis du er rigtig sej, så bruger du pikken. Duf, mand! Kom, mand! Kraftedeme ikke komme her, altså. Ej, men det var så fedt. Og vi er virkelig eksperimenterende, mig og Emil der. Vi har prøvet på et tidspunkt at se porno sammen. Ja,
der var vi faktisk sådan, det var en ret sjov oplevelse, sådan, fordi det var vi sådan lidt, okay, spændende, og hvad kan du lide, og hvad kan jeg lide, og hvad kan vi sådan finde ud af sammen? Nu siger jeg lige noget til jer, ikke? I ved godt, hvor svært det kan være at blive enige om en film på Netflix, ikke? Jeg tror simpelthen ikke, jeg kan forklare, hvor svært det er at blive enige om en pornofilm. Altså, især fordi vi vil begge to gerne se noget, vi kan relatere til. Og Emil, han er ret meget ældre end mig. Så han vil ligesom gerne se noget fra hans seksuelle prime, og jeg vil bare gerne se noget i farver, for helvede. Er det for meget at bede om, altså? Så det er skidesvært, og vi finder så på et tidspunkt en film, ikke? Og det, der er med det, det er, når du ser porno med et andet menneske, så går det lige pludselig op for dig, at du kan jo slet ikke gøre alle de ting, du normalt gør. Du er nødt til lige at spørge først. Altså, du kan jo for eksempel ikke bare spole. Du er sådan nødt til at have den der helt vildt akavede snak, hvor man er sådan... Det er bare... Hun har suttet lidt længe på den pik, nu har hun ikke det. Skal vi lige... To the juicy boys, ikke? Og vi finder en film, og vi er egentlig ret godt i gang med den, og vi er egentlig begge to ret glade for den. Og så lige pludselig i filmen, der kan jeg bare mærke, ej, okay, det kan jeg ikke, det her, jeg gider ikke se den. Altså, jeg siger til ham, jeg gider ikke se den, vi er nødt til at slukke. Det giver mig ingenting, det der. Og så siger han, hvad snakker du om? Det er en super god film. Hvorfor vil du ikke se den? Hvad er problemet? Siger han, fordi at jeg kan se, hun faker, og det giver mig ikke noget, og jeg vil gerne have, at vi finder en anden film. Altså, hvordan? Du kan da ikke se, om hun faker. Hvordan kan du se, om hun faker? Jeg ved det, fordi hun siger præcis den samme lyd som mig, okay? Så skulle vi lige finde en anden film, eller hvad, kammerat? Og vi går ud igen, og vi prøver at finde en anden film. Og vi kommer så hen til en film, som hedder Getting the Best Blowjob of My Life. Og jeg tænker, okay, lad os se, hvad den kan. Og vi går derind, og jeg må bare sige, bravo. Ej, det var flot. Det var det altså. Hold kæft, det var flot. Og det var egentlig ret godt, og det fungerer meget godt for os begge to. Og så det, der sker, det er, at lige pludselig, så kan jeg bare ikke se den mere, fordi hun stopper lige med at sutte på den dealer der, ikke? Så kigger hun i kameraet, og så siger hun, oh, this is actually the first blowjob I have ever given. Vil du da sutte mig, dame? Hold kæft, hvad er det for noget lort at lukke ud, altså? Gud, er det røv, mand. Du er toptrænet. Du er fucking, jægersoldat. Det kan jeg jo se. Hvad er det for noget, at de er meget dårlige sut pixel-til det? Det gider jeg simpelthen ikke se på. Ej, men hvad fanden er det for noget, altså? Hvad er det for et ideal at lægge mig på? Altså, når første gang du giver et blowjob, det er simpelthen ikke værd at skrive hjem om. Det er det bare ikke. Og det skal slet ikke filmes. Det skal det ikke. Jeg er sindssyg, mand. Altså, jeg var jo idiot i min seksuelle awakening. Jeg tog ting meget bogstaveligt. Bare ordet blowjob, ikke? Første gang, jeg skulle give et blowjob, det foregik rigtig meget sådan her. Prøv at jeg sidder der og pustede i 5 minutter, ikke bagefter, så kunne du bare trække ud i forhuden, så sagde det... Som sådan en fucking fødselsdagsballon, ikke? Men i det mindste, så var jeg ikke længere den eneste, der var pustet, så på den måde, så var det fint nok. Men det var reelt en udfordring at finde en pornofilm på grund af den der aldersforskel. Fordi vi virkelig bare jo gerne vil se noget, vi kunne relatere til. Og han vil jo gerne se noget med en ældre fyr, som er sammen med en lidt yngre kvinde. Og det er ret nemt at finde. Lidt for nemt at finde, vil jeg sige. Og jeg vil jo bare gerne se noget med en, der har Downs. Og det er... Det er niche. Jeg lavede et show for noget tid siden, ikke? Og så kommer der en dame ud til mig efter showet. Og så siger hun til mig, Louise, det handler ret meget om sex. Gør det ikke det? Det er ret meget sex. Altså, skulle du måske snakke lidt mindre om sex? Og så var jeg sådan,
Undskyld, jeg må ringe dig op. Men det er også ked af, mor. Det er jeg ked af, undskyld. Men jeg studsede bare sådan lidt over det der med, fordi jeg tror, stand-up har jo lidt fået et ry med, og det er bare pik og patter, og de snakker bare om sex og sådan noget der. Men det er ligesom om, at det er kun, når man snakker om sex, at det er et problem. Hvis du snakker meget om det. Jeg tror simpelthen aldrig, at der er nogen, der har sagt, det er lidt meget politik nu, shit, er det ikke det? Bare ligesom om vi har hørt om Inger, jeg ved sgu ikke, jeg synes bare, det er sådan en mærkelig ting at sige. Altså, hvis du sagde til Christian Fuglendorf, du skal stoppe med at snakke om din familie, så var hans karriere jo slut. Altså, lad os være ærlige. Men jeg synes... Ja. Jeg synes, det fik mig sådan til at tænke lidt. Det er sådan noget pudsigt noget, det der. At man sådan vinder diktere, hvordan folk skal snakke, eller hvordan de skal være. Jeg tror, det er fordi, at vi nogle gange lidt ubevidst også kommer til at putte folk i kasser. Jeg tror, at vi lidt ubevidst ser stereotyper. Så vi er sådan lidt, men enten så er du sådan her, eller også så er du sådan her. Det er sådan, vi kan ikke rigtig se nuancerne. Det bliver meget sort-hvidt. Og nu har jeg optrådt i snart 6 år. Og jeg har fået at vide, at jeg har lidt lang negl. Det er jo sådan set godt set. Og der er sådan lidt for meget glitter, og det skulle jeg måske skrue lidt ned for. Jeg har også fået at vide, at jeg bør altså ikke optræde i maveblus. Man skal helst ikke kunne se min mave, fordi at hvis man kan se min mave, så kan man jo ikke høre mine jokes. Fordi vi ved jo alle sammen godt, at det der med at se og høre på samme tid, det er skide svært. Jeg har også fået at vide, at jeg bør klæde mig lidt mindre som det, jeg er. Altså en ung kvinde. Og lidt mere voksent. Fordi at så respekterer man det, jeg siger mere. Og man hører mere efter. Og nu har jeg stået her foran jer i en lille halv times tid. Nærmest nøgen. Og det er som om, at det har vi alle sammen glemt. Håber jeg. Jeg håber kraftedeme ikke, der er nogen, der først vågner op nu. Hvad? Hold da kæft, vi skulle da gå i gang igen. Det håber jeg fandme ikke. Men altså, det som jeg prøver på at sige, det er, at jeg tror ikke, det er rigtigt. Jeg tror simpelthen, det er noget fis, det der. Jeg tror sagtens, at man kan kombinere tingene. Og jeg tror, at du kan tage både fra den her kasse og den her kasse og kombinere det lige så tosset, som du vil. Jeg tror sagtens, at du kan være både det ene og det andet. Det har jeg i hvert fald tænkt mig at være. I ødelægger min make-up, altså. Stop. 2 sekunder. Musemisse, det skal du høre. Vidste du, at body tequila får ens navlpassing til at svige helt vildt? Altså, som i... Maja, okay, hvem var det? Nej, det ved jeg ikke. Det, jeg prøver at sige, det er, at Maja softballholdet, vi tager hen på A-bar. Sidste hen, men skat. Ved du hvad? Du siger nu bare lige mellem du og jeg. Jeg tror kraftedeme, at jeg ender i sådan en mixdobbel med en af dem. Eller alle 4, eller det ved jeg ikke. Hvad fanden 4-dobbel mixdobbel, det ved jeg sgu ikke noget om, men altså... Altså, ved du, hvad jeg mener? Jeg tror, du ved, hvad jeg mener. I hvert fald, ja. Hold kæft, mand. Sport, det er det nye. Vi ses. Hej, hej.
Jeg kan mærke, lige i dag, ikke? Der håber jeg faktisk, hun har taget indershorts på. Tusind tak for i aften. Tusind tak. Altså, der er ikke mere. Men det showet er slut. Jeg har set min bare røv, du må kraften være nok. Der er ikke noget ekstra nummer. Men jeg vil bare lige sådan op og lige hurtigt lige sådan lukke universet og sige ordentligt tak. Fordi I er kommet. Det her show, det har levet inde i mig i... altså, det har været planlagt i et år, men det har levet inde i mig endnu længere tid. Og jeg tror aldrig, jeg har lavet noget stand-up, som er så meget mig. Og jeg har nemlig følt nogle gange... Hold da op. Jeg har altid elsket stand-up. Og jeg har nogle gange følt, at det har været svært at være så meget det, jeg er. Som er enormt piget og alt det her. Og ikke fordi man ikke måtte, men simpelthen fordi vi ikke er vant til at se det. Og det, at jeg kan få lov at stå her foran jer... og bare være mig, og stå fucking nøgen. Og, jamen altså, det er det jo for helvede. Kæft, jeg har fået noget for pengene, altså, sindssygt. Altså, virkelig, jeg vil heller ikke lyve at sige, hvis alt var gået galt, så var jeg bare begyndt at strippe eller et eller andet. Så nej, men det, at jeg kan få lov at 100% være mig heroppe foran jer, og I bare er fucking nice og køber ind, og ja, nærmest glemmer det, det betyder simpelthen så meget, at jeg kan nærmest ikke sætte ord på det. Så ja, tusind tak, og tusind tak, fordi I kom. Det er jeg simpelthen så glad for. Tusind tak. Energy when it moves.